er vi landet i Stockholm. Klokken er måske halv et, tror jeg. Ja. Og vi er lige tjekket ind på vores lille hotelværelse, der er meget lille, men det er jo fint nok. Kunne lige give en lille tur af, hvordan her ser ud. Her kommer man ind af døren. Så er der lige lidt plads her til at hænge nogle ting på, et lille spejl eller noget. Og så her til venstre har man så badeværelset. Og ja, det ser bare sådan ud, ikke noget særligt. Og så her har vi bare vores lille værelse her, hvor vi har en seng. Og så ikke så meget mere. Så er der bare en lille plads her med noget garderobeskab og noget. Og det der siger den lyd? Det ved jeg ikke. Og så har vi bare et fjernsyn her. Så der er ikke så meget til det. Altså, jeg havde da godt nok håbet, det var lidt. Det men altså, det gode er, at man er tæt på fjernsynet. Var der ikke Chromecast, sagde du? Jo. Behøver ikke mere plads. Nej, det gør man jo ikke. Det er da fint. Så. Ja. Yeah. Det er det. Og vi har fået morgenmadskort. Ja. Åbenbart har hotellet ikke morgenmad lige i øjeblikket, så man, de serverer morgenmad nede på Espresso House. Så det bliver lidt sjovt at se. Det er da meget fedt, at man kan vælge sådan iskaffe eller et eller andet. Ja. Det må vi finde ud af i morgen. Nå, vi gør os lige klar, og så skal vi ud og opleve byen. Ja, jeg synes, det følger os lidt ad, hvor end vi tager hen. Det her er så forholdsvis til at klare. Men det følger os lidt. Ja. Here we go. Thank you. Ice coffee. Det er også en matcha latte. Jeg tager en hver. Ja. Og så har du en job. Vi tager i Humana. Det er sådan en genbrugsbutik, vi har været i både i... Nej, hvor... Vi prøvede at finde den i Paris, men vi har været i den i Barcelona. Det er nok lidt dyrere, end det vil være i de andre, ikke? Det virker til, at det er sådan et sted, der er mange, der kommer, ikke? Cargo-bukser. Funnel. Nej. Simone fik købt et par te. Kjole og bukser. Som hun kan vise dig hjemme. Nu går vi bare lidt. Uden at vide, hvor vi er hen. Tilbage på værelset, og vi har bare lige købt en bagel med hver. En rimelig simpel en, men den vejer der godt nok noget. Hvad er det for en bolle, hun har taget den i? Ej, der er en stor pickle i. Hun puttede også avocado i. Nå. Hun gav os den forkerte. Eller så har vi bare betalt for den. Men den her store pickle, hvad laver den der? Nu spiser vi lige den her, og så vil vi bare lige se et eller andet her på Chromecast, som Simone hun er ved at få til at du. Så tager vi støvlerne på her. Så kikser, så har man de her strømper på indenunder. Her er outfittet. Tanktop. Nej, tanktop. What? Tube top. Fifth Avenue. Stribet skjorte. Fifth Avenue. Bukser. Simones fra Zara. Gamle. Og de her støvler. Købt på Trendsales. Snabelstøvlerne, som vi kalder dem. Ej, det skal man ikke tænke for meget over. Jeg synes, de er meget seje. Det er de også. Ja, men også lidt snabel, ikke? Simone kan lige vise, hvad hun har købt. De her bukser. Som ikke ligner noget andet, hun har. Er de flotte til støvlerne også? Ja, de er sådan lidt mere straight. Ja. Og så købte jeg en kjole, mm, som er sådan lidt 90'er-agtig. Det må man sige. Den her, sådan lidt
Den er jo næsten en maxi-kjole. Men den er lidt ligesom det der Skims. Altså ligesom Skims, der er den der kjole, de har sådan. Ja, den har den der lille sorte kant. Ja, det synes jeg er meget pænt. Og den behøver ikke være så sort dernede. Der kan man måske lige få den lagt lidt op. Ja. Og den fik mig ikke til at føle mig tyk. Så det er måske most et meget godt tegn. Ja. Og nu har vi gjort os klar, og vi vil tage ud af døren nu. Vi har bestilt bord til sådan et tapas-agtigt sted 7:15, men vi er allerede klar, og der ligger en genbrugst lidt tæt på, så bare slukker 7:00, så vi tænkte, vi kunne tage derhen først, ja, når vi er klar. Og vi har ligget her et par timer nu, så vi er ligesom klar til at komme afsted. Så det er ligesom planen, så vi vil lige tage jakke på og sådan noget, så vi bare kommer ud af døren. Ud ind i genbrugen. Hvad har du fundet? Den har de dame. Nå, hvad vil de have for sådan en? Åh, det er dyrt. Men det virker, altså det her er ret dyrt herover. Jeg ved ikke rigtig hvorfor. Og den er ellers meget fed, den her hvide trøje fra Ralph Lauren, men 3,99. Ej, den er meget sød. Terry cloth. Nå ja. Den er også meget sød. Farven er bare ikke så nice. Nej, den er meget sød sådan ellers. Jeg kigger herover. Måske den har potentiale som sådan en kort blæser. Så er vi kommet ned på Espresso House. Hvor er det her, hvor vi skal have morgenmad? Får man bare sin morgenmadskrit? Det er meget hyggeligt. Den der kunne man bare tage med, hvis det var. Ja, det kunne man faktisk godt. Nej, man kan nok ikke spise så meget. Og så den der juice er også meget god. Har du smagt? Ja. Det er sjovt, det er bare hernede i metroen, eller i undergrunden. Men de har jo bare med, at der ligger butikker her. Ja, ja. Nu vil vi lige spise. Og så bare den her sorte, hvor der står North Shore Hawaii, med sådan en sjov skrift. Jeg købte også to caps. Den her nødte den til 100 på. Den her sådan washed og grønne, hvor der står Cape Cod på. Jeg har slet ikke prøvet det. Den er så alt for stor lige nu. Ja, meget god. Men den ser bare sådan ud. Den kan vel strammes. Og den her, som Sim egentlig fandt, men den her lidt meget lyse. Fint. Den er ikke hvid, eller det er jo det er sådan en råhvid, hvor der står New York på. Den er også for stor. Også for stor, men den er der. Mm. Og så købte jeg bare lige på falderebet på vej til kassen. Den her brune t-shirt med lidt striber. De er bare altid så bløde der, faktisk. Ja, bare det er sådan, dejligt. Du må lige prøve den, måske. Men den ser ikke sådan mega kort ud, men sådan meget fint, tænker jeg. Mm. Den der, og så fandt Sim lige den her op ved
skrank. Det er kastisk. Ja. Det er en, altså jeg ved ikke, det er sådan, du ved, sådan en sort hårbånd i sådan en stofbar. Og den var så ikke så dyr heller. Prøv lige at prøve den. Men jeg ved ikke, hvordan jeg skal bruge. Jeg ved faktisk ikke rigtigt. Jo, det er vel sådan, så har man... Altså man vil vel gøre sådan her i princippet, ikke? Jo. Måske ikke lige sådan her. Så var vi bare lige i en genbrugsbutik, og jeg havde lyst til at købe en blazer, fordi det var lang tid siden, så jeg fandt bare den her, der sad ret flot, som er sådan en, den har en lille smule tekstur, eller hvad man siger, den har en lille smule, et lille mønster, ja. Så sad den meget fint, så ja, det var bare det er det meget 100 svenske, det er jo 72 danske kroner eller sådan noget, så det tænker jeg var meget okay. Godt. Vi tror egentlig lige, vi sætter lidt en film på måske. Hvad er klokken, den er? Den er ikke så mange. Det er kun kvart over to, gud. Ja, men det... Så måske vi bare lige vil sætte en film på, bare lige at slappe lidt af. Ja. Og så må vi se, hvad planen er. Ja, også fordi vejret er ikke så godt i dag. Nej, det... Ja, det er faktisk okay. Det er bare sådan lidt kedeligt. Ja. Denne gang kunne du ikke være sød, at det er det. Hey, hit med... Hey, stop en halv femme. Så kom vi ud af døren, ja, og vi skal ned og spise noget aftensmad. Det er meget svært altid for os at finde et sted at spise, men jo, we try. De der ligner rigtig meget, den kan de bare spise. Ja, det gør de faktisk. Jo. Pepper, taco og... Hvad er nu det, der hed? Tatas bravas. Bare sådan noget.